Du skriver kraftedeme under nu, jeg gider ikke mere pis. Det er lige præcis nu, du skriver under. Jeg har stået her så lang tid nu, og jeg er pissetræt af at stå og prøve at overtale dig til det der. Det er nu! Det er nu! Så er det nu! Så skriver du kraftedeme under nu, jeg gider ikke mere pis. Du skriver under nu! Nu! Fat det! Kan du fat det? Kan du fat det? Så er det nu! Så er det eddermame nu! Jeg gider ikke bruge mere tid på det overhovedet! Du skriver under nu! Kan du fatte det? Jeg har stået her i fucking 5 timer og fået dig til at skrive under, og nu gider jeg ikke vente mere. Det er nu! Fucking fingeren ud, og så skriv under! Nu!